Hej så alle sammen, og velkommen til vores kanal, hvor vi vil fortælle om, hvad vi skal gå og lave på vores kanal og det hele. Vi har 15 minutter, fordi vi har sådan noget, vi først lige skal gøre først. Kan du sige goddag, Christian? Goddag alle sammen. Halløj. Og vi har tænkt om, at vi skal spille World of Tank, og vi skal spille Minecraft, og vi skulle måske spille en lille smule LOL, og måske 1% sikker på, at vi måske skal spille Team Fortress. Det er de ting, vi skal lave på kanalen indtil nu. Der går lidt lang tid, indtil der kommer en episode, fordi jeg er travlt. Vi skal gøre en masse ting, for at det kunne lykkes. Nå, men farvel alle sammen. Farvel.